Ja, så gik det jo altså, som det skulle. Ja, det kan man jo godt sige, når to mennesker skriver under på en skilsmisse efter fælles andragende. Det var ikke det, jeg mente. Jeg mener bare, ved at have fået sit, du beholder huset og Karin og... Du beholder vognen og din faste indtægt og så videre, så videre, så videre. Skal vi så ikke holde op med det, Knud? Det har vi talt om så mange gange før. Undskyld. Er der noget sted, jeg kan køre derhen? Jeg holder lige her om hjørnet. Du skulle lade være så høflig, bare fordi vi er blevet skilt. De får gås ud over hele kroppen. Hvis hun venter Dorte på mig hen i kongens have sammen med Karin. Nu vi snakker om det, så ved jeg jo godt, at jeg har ret til at have hende en gang om måneden. Ja. Og hvad så? Ja, ikke andet end det bliver jo ikke aktuelt lige i forløbet. Jeg rejser til Lissabon i næste uge, for firmaet bliver nok væk i flere måneder, så du har hende altså helt for dig selv forløbet. Jamen, mange tak. Og så? Så vil jeg bare ønske dig en god rejse. Selv tak. For alt. Og pas godt på dig selv. Skal jeg nok. Du skal ikke være bange. Jeg skal nok klare mig.